kyster, byer, alle mulige fede oplevelser. Neuhardt og Lise Thysenbæk er også fået plads i bagagen her til Mexico. Et utroligt dejligt område, ligesom det er en utrolig dejlig bag at spille med. Den her fætter her, altså gode gamle Neuhardt bag, utrolig fedt at lege med den igen. Jeg har ikke brugt den i mange år, så nu har den ligesom fået lov til at få noget liv hernede. Det er dejligt. Du kan godt se det, ikke? Ja, jo. Hej, Asta. Hej. Hvad så med? Jeg er Sebastian. Jeg har lyst til bare at springe i. Det er ikke. Specielt sendbånd mellem mig og den der hund der. Jeg kan mærke, at den er helt afslappet, når der er gnideren på ryggen. Så kan vi lige stå her og lade som om vi bader. Lade som om vi bader. Så kan jeg prøve lige at stille dig endnu. Hallo, jeg filmer. Ja. Asta og Sebastian, kan ikke stille jer hen foran dig? Vi tager et billede af det, vi ser sjovt. Den er sikkert sindssygt farlig. Jeg tror ikke, den er farlig. Sagde han 10 sekunder, inden han fik armen af. Thank you.
Ud at svømme. Jeg ved godt nok lige herude, men så langt kan jeg ikke gå lige nu. Så jeg tager bare den her.